De er nærmest 5 mod 2 nu, Vendsyssel. Hvis de disponerer det her rigtigt, så skal det blive farligt. Det er en elendig aflevering på tværs til Søren Henriksen. Det annullerer noget af muligheden, men der er stadig folk med i feltet. En af dem er Kamara, der støder til bolden. Han rammer den lige nok. De er ikke godt nok til at sætte den forbi. Kusk dybt og rigtig fint mod Rasmus Tellufsen. Ikke offside. Tellufsen! Og en opfølgning også til Lukas Andersen. Han når den ikke. Det gør Kasper Kusk. Stepper over finte. Et nyt træk ind til venstrebenet. Abouali stiger til værs. Han løber også bare rundt som en hoved uden, eller en høne uden hoved i øjeblikket. Den går hele vejen til Abouali. Der bliver nedlagt. Straffespark til OB. Straffespark til OB og advarsel til målmanden Nikolaj Flø, der nedlægger Wessam Abouali. Kasper Kusk har scoret på 5 ud af 5 straffespark i sin karriere. Den her tager et skævt tilløb til at blive pillet på af Nikolaj Flø. Målmanden gør skaden god igen. Der er stor fokus på at komme homofobien i dansk fodbold til livs i denne runde af Superligaen. Derfor bærer anførende for Vendsyssel OB også regnbuefarvet anfører bind til det her opgør. Og inde på tv3sport.dk, der kan du se et indslag, der opsummerer hele sagen lige nu. Ja, han er det er hurtig. rigtig godt for Schellmann. Han har masser af fart. Schellmann stryger forbi. Schellmann ind mod Kamara! Og Vendsyssel er i front! Den nye mand Ross kan overhovedet ikke følge med. Og Schellmann gør det fremragende. Kamara gør alt, hvad han kan for at få hovedet på, for der er han bedst. Superligaens skarpeste angriber lige nu, Jesper Thyssen. Ja, det må vi sige. Han skaber smil herude på bænken igen. Andreas Skovbæk, det er nu også. Ja, det er godt nok lang tid siden. Ja, de vandt sig sidste kamp i Brøndby i efteråret. Der sang de den i hvert fald. Schellmann er hurtig på færd igen. Schellmann stod den lige nøjagtigt forbi. Selvom OB sådan, så småt er begyndt at spille sig mere og mere varme. Ikke varmere, end altså stadigvæk er huller bagud. Konaté kigger efter Kamara. Det er meget godt lavet. Han sætter 2 mand. God aflevering. Junior svirper den forbi. Ja, får egentlig et godt træf på en meget, meget svær aflevering. Han havde lige set Abouali ud af øjenkrogen. Ross med problemer. Kamara får foræret en friløber af den unge Mathias Ross. Kamara. Ross kommer tilbage og takler igennem og gør det behændigt og gør det korrekt og gør det efter lovens bogstav. Sikke en aktion og sikke en redning efter egen fejl. Lukas Andersen på kanten af feltet. Godt ventet Lukas Andersen i en lille hofte. Finder Patrick Christensen var mulighed for at chippe den ind foran. Og den går næsten i mål. Vendsyssel er heldige her. Buda er stadig topscorer for dem. 9 mål. 6 af dem i pokalturneringen. Alman. Det er halvfarligt indlæg. Den køligste mand nord for Limfjorden. Han hedder Nikolaj Flø. Slutfløjt og jubelbrøl nord for fjorden. Vendsyssel slår storebror OB med 1-0 og sikrer sig uhyre vigtige 3 point.